Hej, det er Daniel og min ven Jakob her. Vi vil gerne vise jer det fyrværkeri, vi har her i år, og 2012 til 2013. Så vi kan jo starte med det batteri herovre. Med den her, det er et nordlysbatteri fra T. Hansen. Det er et 16 skud. Det er godt nok ikke det største. Se til en hånd i forhold til en hånd her. Så det er ikke det største, men jeg har ikke set det på andre steder end i video. På videoen ser det ud som om det er et forholdsvis OK batteri. Jeg vil ikke sige, det er kl. 12 batteri. Der er 126,4 gram krudt i, og det er Ø19 rør, som sagt 16 skud. Her har vi så et jordskælvbatteri, som også er fra Ming og fra T. Hansen. Et 24 skuds batteri. Det er nogle seriøst små rør, men det er OK. Det giver, jeg har godt nok ikke set det på video, for der er ikke rigtig nogen video lagt ind nogen steder. Men det er, jeg tror det er et sådan nogenlunde fint batteri til klokken, hvis man nu keder sig efter maden, ikke? Jeg vil ikke sige, jeg vil ikke fyre det af kl. 12. Der er 186,6 gram i, og der er Ø18 rør, så der er som sagt 24 skud i. Her har vi et firewall batteri fra Nyborg. Det er altså vinkelskuds, godt der er vifte. Det er størrelse Ø23 eller kaliber 23. Det er også rigtig godt. Den har, skal vi se hvor mange gram den har. 162 gram. Jeg vil sige, det er et rigtig flot batteri, og det klart anbefales. Og det koster 100 kroner. Nej, det var 80 kroner i Harnyborg. Det er 80 kroner i Harnyborg, og det er virkelig god pris for sådan et godt batteri. Så det anbefales. Her har vi så vores største batteri. Der er 77 skud i, og det er fra Nightstars, og det er et Canopus batteri. Der er 77 skud i, og det er et OK batteri i størrelsen. I kan se i forhold til mit hoved og sådan hænger og hænder, ikke? Jeg har godt nok set større batterier, men jeg synes selv den er OK. Og det er som sagt, der er 434 gram krudt i nemvægten, og det er hvor står det? Det er Ø23 rør også her, som i firewall. Det koster virkelig billigt. Det er 100 kroner for det. Jeg har i Hjem og Fix. Så 77 skuds batteri, og jeg kan som sagt lige få lov at se rørene her. Ja, ikke de store og største rør jeg har set, men altså, det er nogle OK rør. Prøv at se. Jeg ved ikke om I kan se dem, men der er mange. Der er 77 rør med god krudtladning i sig. Nu har jeg godt nok ikke set det. Jo, jeg har set det i virkeligheden for 2 år siden. Jeg husker ikke helt så godt, for jeg var lidt mindre, men jeg har også set det på video her i år. Det er et rigtig flot batteri, det her. Det kan klart anbefales. Jeg siger, at det kun koster 100 kroner. Her har vi så et orkanbatteri for Ming. Det er også rigtig godt. Det går med sortimentet med nordlys og jordskælv. Det har i sig selv 289,6 gram. Det er godt. Og 16 skud, og det er 29 rør. Det er også rigtig godt. Det er rigtig flot, og ja, det er for Ming. Så det anbefales også. Men jeg vil nok købe. Jeg tror kun man kan få det i et sortiment med nordlys og jordskælv. Nej. Det her batteri, som er orkan, det kan man også købe for sig selv. Og man kan også få det andre sortimenter. Det er Ø30 rør, eller Ø29 rør, som min ven har sagt. Og det koster, hvis man køber det selv, jeg tror det er 169. Her har vi så fra Nyborg et Fire Art. Mærket af Fire Art, og det er fantastisk. Det er det også. Det er med, skal de finde det, 258,5 i vægten gram.
Og så kan I lige se rørene, det er 30 rør, og de er rigtig store. Det er som sagt det batteri med største kaliber, vi har. Og det er et rigtig godt batteri. Det siges at være rigtig flot og kraftigt, selvom det ikke er det største batteri igen, men det er stort. Og vi regner også med at lægge en video ind nytårsaften med vores store batterier. Ja, det gør vi da. Så her der har vi så et rabatbomberør fra til Hansen er det. Det ser måske en lille smule småt ud også til mine fingre. Størrelse og sådan noget. Men det er faktisk ikke så småt, når man lige får det at se. Det kan godt være, der findes større bomberør, som China Tiger måske. Men det er en virkelig god pris. Men der er til Hansen i år, der fik du 10 af dem her for 80 kroner. Så det kan klart anbefales. Jeg har skudt en del af dem af. Jeg har skudt 4 af dem af ud af 10. Og de er virkelig smukke og flotte. Det starter med 3 fine lyskometer, som er et romerlys, der skyder højt. Og så kommer der nogle forholdsvis store skud. For nok ikke de største. De er meget gode. Det er en kaliber på 25. Og der er nemvægten af 48 gram. Så. Men det er OK batteri. Her har vi vi havde 10 raketter af dem her. 10 fra T. Hansen. Det er nogle rigtig flotte raketter. Der er forskellige slags af dem. Der er Kaunas, og der er Riga og Minsk, og der er flere af dem. Mange flere. Men det er så bare dem, vi har her. I vægten, det er det er 23 gram. Og det er også godt, det er 1,5 tommer kugleraket. Og det anbefales også at købe de der 10 af dem. Så ja, det gør det. Her har vi så et romerlys, fordi at vi købte også et lille juniorsortiment var det. Der får man 5 af dem her med romerlys, 5 skud. De er sgu meget sjove at gå og fyre lidt af hen ad vejen før nytår, hvis man lige keder sig. Så får man lige lys til nyt op. De er ikke sådan, jeg synes, at I skal købe juniorsortiment for at få dem. Så hvis I godt kan lide små fontæner og cracking balls og sådan nogle ting, så køb det, men det er ikke bare sådan, at man lige skal købe det. Og hvis de finder en pakke med dem, så lad være med at købe dem. Det er altså pjat og kanel. Der er også kun 7 gram i, så det er virkelig småt. Her har vi så Stevns Klint, eller raketter, kugleraketter, også 1,5 tommer fra T. Hansen. Der følger der så 12 med i sæt. Har vi så 5 derovre. Det skal 6, så vi har fået halvdelen af dem af. Her har vi så, det er også rigtig godt dem her. De er også rigtig gode. De er gode kugleraketter. Så har vi Desin raketter. De er rigtig store. Ja, det er også fra T. Hansen. Jeg skal lige se, hvor mange gram der er i. Der er... Det skal også lige siges, at der er godt nok 49 gram i, men altså godt nok er det ikke den største raket, men den kan sagtens bruges som kl. 12 raket. Ja, den er rigtig flot og rigtig smuk. Så den anbefales. Den har, og vi får 4 med i et sæt. Her har vi så en. For en 50'er. Her har vi så en anden. Så det er rigtig godt. Her har vi så nogle fontæne, en 3'er størrelse fontæne. I kan se, den er virkelig bitte. Den skyder cirka 40 cm op med den. Den får man 3 af med i sortiment. I det lille. Her har vi så godt nok en happiness fontæne, nogenlunde samme størrelse i højden. Den kan jeg klart anbefales. Den er virkelig flot. Den starter med sådan en halv meters opskydning, så man tror, den er røvsyg. Så kommer der en meget kraftig hyleeffekt, som kommer op i 1 meters højde, meget kraftig en heksehy. Og så kommer der en fed finale med cirka 3,5 meter høj, fin glitter med forskellige farver og sådan noget. Så det kan godt anbefales at få fat på dem. De er meget flotte. Her har vi så nogle bløde lys. De er godt med knald i. De er rigtig små, men de er sjove nok, hvis det er sådan noget småtteri og sådan noget. Så anbefales det. Men jeg vil ikke købe dem. Jeg tror ikke, man kan købe dem bare for sig selv. Så hvis man køber enten
et sortiment med en junior eller stor junior. Vi kan sætte en lille junior med den. Det er fint at have det, hvis man lige skal have det småt bag. Så det er anbefaleligt. Her har vi sådan nogle røgbomber, min ven Jakob han så havde til år, så jeg kan ikke huske, om det var sidste år eller sådan noget, men de giver godt nok ikke så meget røg igen, så hvis man spiller hardball eller noget lignende, så lad være med at bruge dem, fordi de hjælper ingenting. Men de lugter af helvedes til, men de er meget sjove at give for lavet lidt sjov ballade foran mors vindue. Så det kan godt anbefales. Her har vi så nogle jordsol. De spænder sig ikke rundt. Altså, man kan bruge dem som fontæner, men altså, du får dem med i det der juniorsortiment. Men det er okay, der kommer nogle flammer op, men altså, det var noget, der virker ligesom en lille fontæne. Så, ja. Her har vi så nogle crackballs fra Hansen, der følger med i juniorsortimentet. Nu var vi så dumme, at vi ikke købte en pakke for sig selv med 24 i, som også er knæsenkugler. Men sådan er det, det går nok. Men jeg synes, at hvis I skal have 5 nogen, så lad være med at købe andre steder end til Hansen. Det er 3 gram i sådan en lille en. Og 9 gram i det. Og 0,9 gram i AFAC. Så I kan som sagt se, at der er en lille pose, der springer. Og de er faktisk meget sjove for skrækfolk, når de kommer gående med deres barnevogn på fortovet. Så de kan godt anbefales. De er meget sjove. Her har vi så Brown Bloom Flower. De er faktisk rigtig gode. De fylder sig også med det lille juniorsortiment. De har i gram, der har de 2,4 gram. Så det er også fint nok. Her har vi så en pakke, der også følger med. Jeg tror, der er 6 jumping jack i. De er faktisk meget sjove egentlig. De flyver til højre og venstre, så hvis man godt kan lide lidt sjov ballade, så det er meget sjovt. Der er godt nok ikke så meget gram i, meget krudt i. Der er nemvægten af 1,68 gram, så det er småt, men sådan er det jo. De er meget sjove. Her har vi så en Lotus Fireworks. De er faktisk også meget sjove. De er lidt ligesom jordsol med en fontæne på top, og så gengæld så drejer de også rundt. Ja, de er også rigtig, de følger med i juniorsortimentet. Hvis man skulle vælge mellem jordsol og dem, så vender til dem her. De er klart bedre. Så, ja. Så YouTube, nu vil vi så give jer et lille overblik over det hele, så nu vil jeg så bede min ven om at pege på de ting, der jeg siger. Som sagt, så har vi så her, starter vi så med batterier, det er et nordlys. Ja, jordskæld. Night Stars. Cannabis. 77 skud. Firewall. 36 skud vinkel fra Harald Nyborg. Okay. Et 16 skud fra Ming, som købes i til Hansen. Meget godt batteri. Sortiment. Fantastic Fire Art. Batteri for en meget fordelagtig pris. Den koster 100 kroner i Harald Nyborg, er det? Ja. Det er kaliber 30 rør, det er ikke dårligt. Så har vi kuglerraketter fra T. Hansen. Baltisk sortiment, 5 styk. De er også gode. Der er ikke en af dem, der er, ja, der er 10 nok. Der er ikke en af dem, der er ens. Og så har vi Stævns Klit også fra T. Hansen. Nej, der er de fra Harald Nyborg. Ja, det er fra Harald Nyborg. De får med 12'erne. I en pakke. For kun 70 kroner. Det er fint. De er også nogle gode nogle. Og det hele. De er rigtig flotte. Så har vi romerlys. Følger med juniorsortiment. Ikke købe. Altså ikke, man skal købe det bare for sig selv. Men køb det med, hvis det er med. Så køb juniorsortiment. Så får du i hvert fald 6 med dem. 6 af dem. Med et lille. Nej, det er kun 5. Det er kun 5. Og ja, 5. Og så har vi rabat bomberør fra T. Hansen. De er også rigtig flotte. Og ja, 8 skud. Så nu vil jeg bede mine venner om at flytte, så kan jeg lige gå tilbage, og så kan I lige se det hele. Og så har vi vandballs, ledlys, øjebomber, jordskub. Jeg går væk, så vi lige kan se bomberne. Se, der kan I så se det hele. Det er hvad vi har. Der er for en 900 kroner. Men det er ikke under 800, det er ikke over 900. Så imellem det. Det var alt hvad vi havde for denne gang. Vi ses YouTube. Ha' det godt, og et godt nytår. Håber ingen kommer til skade med fyrværkeri.